Sekundløjtnant. Løjtnant. Så vi på den igen. Endnu en omgang. Ulven kommer. Jeg tænker nok, det er kun manøvelse. Vi har modtaget efterretninger om natlige lastninger af krigsmateriel fra havnen i Kiel. Og så er der blevet observeret et tog, fyldt med tropper, på vej nordpå mod grænsen. Det tegner ikke godt. Generalstaben deler deres bekymring. Så er alt overlov er inddraget indtil videre. De har endda sendt en motorcykeldeling herned, som vi skal være støtte til. Anført af en sergeant Bundgaard. Sergeant 225 medfølge melder sig. De kommer for sent. Det er pinligt 225. Stil kufferten, overhent våben, indgå i skydeøvelsen. Ja. De tager med ind i der. Giv dem køkkentjeneste resten af ugen. Motoret her, løjtnant. Køkkentjeneste i en uge. Udmærket. 221, afgiv et skud. Godt skud. 212, afgiv et skud. Forsøg igen. 212, tag dem sammen. Det er ikke sjovt, vi er herude. Jeg vil have, sergeant. Vi er snart, det vil være mest bange for. Lasten eller tyskerne. Jeg kan da ikke ramme noget, hvis I hele tiden griner af. Du rammer den af alligevel, jo. Ro på skydelinjen. Men skal sekundløjtnant noget at drikke? Kaffe, tak. Kom, ja. Hvis de spørger mig, så er tyskerne på vej mod Norge. De er interesserede i de norske farvande. Danmark har ingen strategisk betydning for dem. Men nu har vores naboer sydpå ikke ligefrem været forudsigelige den seneste tid. Tak. De må være udmattet. Hvornår stod de op? Kom 3. Jeg forsøgte at snige mig ud, men han selvfølgelig med væk hele hjemmet. Nu gjorde det vel ikke deres hustru unødigt bekymret? Jeg sagde ikke noget. Men min hustru kender mig for godt. Det er jo ikke første gang, tyskerne rumsterer ved grænsen, uden at der er sket noget. Lad os nu se. Vi afslutter skydeøvelsen. Aflad, gevær! Næste øvelse, fuck op ved cyklerne. Op til cyklerne. Afgang. Ja. Morgengram. Hvad siger der? Tak, Gram. Er du blevet bedre til at ramme noget? Hurtigt op til cyklerne! Klar til sammen! Klar til sammen! Klar til sammen! Udmærket. Første øvelse. Skift af fordæk. 2 minutter. Iværksæt. Hop dem. Ja. Hjælp lige. Kom her. Lad os lige her. Lige ved her. Tak for det. Det går hurtigere end det, der kommer. Jeg får sat det hjul på igen. Hold fast. Op med det. Det er nu at få skruet de møtrikker i. Klar, sergeant. Klar, sergeant. Klar, sergeant. Klar, sergeant. Klar, sergeant. Tak for det. Leutnant. Gør det igen. Og denne gang skal det gøres under 1,5 minut. Under 1,5 minut. Jeg vil have sekundløjtnant. Udmærket. Vi gør det igen. Den gang på 1,5 minut. Sæt i gang. Hvad venter I på? Hvad så, Lasse? Hurtigere. Det bliver sagt 1,5 minut. Giv mig den med til der. Han må have drukket en natpot. Nu holder fast i den. Klar, Koldinger. Skal du med det brød der? Ja, Justusen. Det skal jeg. Er der plads til mere, Justusen? Ja, tag den nu roligt. Du skal ikke rulle hjem.